Erik Gunnarsen kommer start ved fra start. Erik Gunnarsen havde forinden vundet hold VM tre gange, men det var først med sejren i det individuelle VM i 1984, at han kunne kalde sig verdens bedste speedway-kører. Jeg tror, at Meiling Gunther klarer den. Han er i hvert fald 10-15-20 meter foran i øjeblikket. Det bliver Erik Gunnarsen, der bliver verdensmester 1984 her på Nya Ullevi Stadion. Her kan han tæve ham. Nej, hvor er det træk. Hvor er det træk. Hvad fik dig til at få fat i speedway-sporten? Det var tilbage i 71, hvor jeg så Ole vinde det første VM i fjernsynet. Der blev jeg nok ligesom grebet af det, og så begyndte jeg at køre 50 kubik knald og speed VM i Esbjerg Motorsport. Og så er det faktisk kørt på skinner siden. Det gjorde det også i 1985, hvor han trods flere dårlige starter igen blev individuelt speedway-verdensmester. Og det er Erik Gunnarsen foran Hans Nielsen, og endnu en gang bliver det altså Hans Nielsen, der bliver toer. Det bliver en nøjagtig placering som ved VM-finalen på Ullevi Stadion i Göteborg for et år siden, hvor Erik Gunnarsen blev verdensmester, og hvor Hans Nielsen blev nummer 2. Det skal man se her på Oskar Speedway Stadion i England. Erik Gunnarsen fra Danmark, verdensmester i speedway. På andenpladsen Hans Nielsen fra Danmark, og på tredjepladsen Sam Amolenko fra USA. Og hvem kommer så jublende hen imod Erik Gunnarsen? Naturligvis den personlige rådgiver Ole Olsen og hele staben. I thought you'd lost that title, but what a finish. I told you, Gary, you know, after that first race, like Ollie said to me, you know, we ain't finished yet. It'll be 1-13 today, like he said, 14 last year. I've done it again. I beat him in the runoff, you know, I can't believe it. Her vinder Erik Gunnarsen VM-guld på langbane i 1986, men både det år og året efter var det ærkerivalen Hans Nielsen, der snuppede den individuelle VM-titel i speedway. I 1988 endte netop de to så i en altafgørende omkørsel om speedway-sportens mest prestigefulde VM-titel. Første sving, utrolig afgørende. Erik Gunnarsen har god fart på cyklen. Kom op foran Hans Nielsen. En fortrinlig start af Erik Gunnarsen. Hans Nielsen er hægtet af. Erik Gunnarsen skal kunne holde her. Det var som om Hans manglede lidt koncentration i starten. Erik Gunnarsens cykel stejlede, men fik til gengæld utrolig flot bid i starten. Erik Gunnarsen på vej mod sin tredje individuelle VM-titel. Hans Nielsen er hægtet af. Erik Gunnarsen kommer her, vinder sin 15. verdensmesterskab og sin tredje individuelle foran Hans Nielsen efter flot kørsel. En imponerende VM-stævne er slut. Erik Gunnarsen nåede i alt op på 17 VM-titler, men han var blot 29 år, da en ulykke ved stævne i Bradford i 1989 satte en brat stopper for hans karriere. Erik Gunnarsen er yderst i den gule hjelmfarve på yderbanen. Inderst er det Lance King USA, så er det Jimmy Nielsen Sverige i blåt og Simon Cross England i rødt. Og se nu her i første sving. Erik Gunnarsen forrest, men så kommer Jimmy Nielsen og rammer Gunnarsens cykel, og alle fire tumler omkring i et af de mest, hvis ikke det mest uhyggelige styrt, speedway-sporten har oplevet i mange, mange år. Jeg er så uheldig og lander så forkert, at jeg simpelthen brækker halsen med det. Han blev 70% invalideret, men via genoptræning fik han på imponerende vis genvundet førligheden, og siden har han også haft tilknytning til speedway-sporten. Blandt andet var han i mange år dansk landstræner.